Så er der omklædning. Der er Emil. Han er omklædt. Han er en hurtig dreng. Nu skal jeg hænge ringe. Okay. Og her er optageren, der vil også have den. Og her er Ernie og Emil. De er omklædt og er klar til deres stunt på cykler. Farvel, hynge. Nu siger vi farvel. Ej! Og her er den spændende finale. Og man skal lave det farlige stunt fast. Det er sagt papir! Sådan der! Giller er en dårlig diver! Tak for det. Ja. Og det er Emil. Hov, vi skal lige have den til Giller væk. Hov, fordi en eller anden er til. Åh, kommer Emil Hansen! Nu! Og René, han... Den er høj. Gør! Gør for helvede! Det er varme. Må jeg godt stå på det? Nej, jeg skal tage.